to gange. 20 skarpe bud på fremtidens nye store danske navn konkurrerer igennem opvarmningsdagene om at få lov til at åbne bøgescenen på årets smukfest. De fire dommere, der skal udpege vinderen af årets livecamp, består af booker med fingeren på den musikalske puls. Og de leder efter noget helt bestemt. Kort sagt, så er det bare en fed oplevelse. Og det går sådan set ud på, at man kan mærke, at man er til stede til en koncert, og man kan føle, at det her er nu, og det her vil være. Og musikken, hvis den spiller og sådan noget, uanset genre, og man bare kan mærke, at det er kæft, hvor det er fedt at være her. De sidste 5 år har Adam Duvå Hall styret løjerne på livecamp, men i år er der kommet nyt blod til, i form af den populære P6-vært Carsten Holm. At være på livecamp er en helt klar fornøjelse, fordi for det første er der naturligvis publikum, som tager godt imod, og nu her, det begynder at blive aften, den her mandag aften, så begynder festen for alvor at starte, og det, altså, folk vil bare gerne fyre den af. Og i løbet af dagen kommer der også folk forbi scenerne, som bare er lidt nysgerrige på, hvad der egentlig rører sig, fordi det er en masse navne her på livecamp, som ingen rigtig kender, ikke rigtig har noget forhold til i forhold til Rihanna og alle de andre navne, som spiller på smukfestet. Altså, ikke? De seneste 2 dage har kærligheden været spækket med lækre nye toner fra upcoming talenter. Men det var rigtig fedt. Dommerne har nu voteret, og afgørelsens time er kommet. Det er sjældent set, at en elektronisk kunstner formår at levere deres optræden med så høj musikalsk integritet. Alt i alt, det er så fedt. Så derfor så vil vi meget, meget gerne se bandet Farveblind her på scenen. Sådan der. Et stykke lykkelig vinder. Og den anden. Måske i Livecamps smukkeste suit. Det er det Farveblind. Giv dem en hånd! Ja! Ja! Hvad er det, der lige sker? Det ved jeg fandme ikke. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Det har vi slet ikke tog håb på. Altså, vi gav den alt, hvad vi kunne, og det har åbenbart... Jeg ved ikke, om jeg kan sige noget lige. Nej. Selvom drengene fra Farveblind måske ikke havde regnet med en sejr, så fejler selvtilliden før onsdagens koncert ikke noget. På onsdag skal der ske den største fest på bøgescenen nogensinde. Vi rykker lortet fra hinanden. Forhåbentlig. Ej, det gør vi. Ej, det gør vi simpelthen. Det gør vi fucking meget. Altså... Riders!